Nu laver vi et program, der blandt andet handler om Henning Kjeldsen. Har du hans telefonnummer? Det kan jeg ikke huske, om jeg har. Det tror jeg ikke, jeg har. Vi har jo hørt, at han er lidt pressesky. Jeg tror ikke, du får ham til at sige nogen som helst ting. Nej. Det er jeg nødt til at sige. Han står under der, men jeg er sgu ked af, det er, det er mig, der giver dig nummeret. Kendes for ret. Det er faktisk en ret interessant begrundelse, hvorfor han er blevet frifundet. Tiltalte Henning Kjeldsen skal betale en bøde på 54 millioner kroner. Man mener jo faktisk, at han har overtrådt de her kvotereguleringer. Jeg støber jeg dig ikke, det Henning. Gunnar, vi skal have fisk. Fisk? Fisk er sundt, og fiskeriet er et milliarderhverv for Danmark. Altså, alle folk kender der Henning Hue. Det gør man da. Den såkaldte kvotekonge Henning Kjeldsen fra Skagen er igen i rettens søgelys. I november bliver storfisker og milliardær Henning Kjeldsen fra Skagen frifundet i en spektakulær retssag. Jeg vil jo helst undgå en opfattelse af, at vi er røverbanditter alle sammen. Den er gal på alle tangenterne. Du må ikke have succes som fisker. Det sker efter et retsforløb, hvor han i første omgang bliver dømt til at betale næsten en kvart milliard i bøde. Storfiskeren Henning Kjeldsen skal betale en bøde på 54 millioner kroner. Der er for få, der har kvoterne i dag. Men hvad er op og ned i sagen, og hvorfor endte den, som den gjorde? Skal vi op og tale om fisk? Så er det fisketid. Hvor er vi henne? Vi er på havnen i Skagen. Og hvordan kom du ind i fiskeriet heroppe? Jamen det var fordi, jeg har haft en lille jolle og ligger og fisk lidt med derhjemme. Så siger jeg, hvis nu man fanger 20 skrubber og solgte dem til naboerne, og samtidig fanger 30, så tjente man jo lidt mere. Så tænkte jeg, hvis der man fanger endnu flere fisk, så kan det være, at man kan tjene lidt flere fisk, og så på den måde leve af det. Jens Bohr begyndte at fiske, da han var 15 år. Og så har jeg sådan set levet af fiskeri i siden. Udover at være byrådsmedlem i Frederikshavn Kommune for Venstre, har han i dag et godt overblik over Skagen Havn som formand for FF Skagen. Skagen Havn, det er jo Danmarks største fiskerihavn. Men det er i kraft af, at vi har produktionskapaciteterne, de ligger her i Skagen, altså dem, der vil få fisken til at blive til et produkt, kan man sige, man kan sælge. Der er Skagen en af de førende havne i Danmark med at have produktionskapacitet, og derfor kommer skivene til Skagen. Skagen og fiskeri hænger uløseligt sammen. Hvad betyder fiskeriet for Skagen? Jamen, for Skagen der betyder fiskeriet meget. Mange tror jo, vi lever af turister heroppe. Nej, de kommer og kigger på, hvad vi går og laver her på havnen. Fordi det der er, der er et liv og et mylder hele tiden af skive, der kommer ud og ind. Og på den måde, så er der noget at kigge på. Og det er det, der gør, at turisterne gerne vil til Skagen. Vi har da også nogle gode strande og nogle gode restauranter og sådan noget. Men det er det der mylder af liv, der er i Skagen. Det er det, der gør, at turisterne de kommer til Skagen. Når fiskene landes i Skagen, er det fra tanke på skibe med nummerplader fra hele Norden. Den, der ligger over i hjørnen, det er en irlænder. Den, der ligger der, det er en tysker. Den, der ligger der, er fra Nordirland. Og den der, det er en skagensbåd. Så det er, vi er sådan en helt samlende nationalitet fra hele Nordeuropa, vil jeg sige, er samlet her i Skagen. Jamen her har vi så Danmarks kort, som vi zoomer ned her. Henning Kjeldsen sætter sig til rette i sin nye megatrawler Gitte Henning, som han har fået bygget sammen med sin far. Og udviklingen i erhvervet har i høj grad tilgodeset Skagen Havn og erhvervsfiskeriet. Især med hjælp fra Danmarks rigeste fisker, Henning Kjeldsen. Det betyder, at vi kan være med i dansk fiskeri og være i stand til at fange vores kvoter hurtigt og effektivt og få nogle gode priser på vores fisk. Jamen, han er en af vores leverandører, hvis man siger det sådan. Altså, han er hverken mere eller mindre, vil jeg sige. Men han har selvfølgelig haft forholdsvis mange kvoter, og dermed mange fisk at kunne tilbyde os som producenter. Og derfor så har vi været glade for ham som leverandør til vores fabrik. Vi kunne blive tænkt, at vi skulle gå udenfor. Ja. Yes. Henning Kjeldsen startede med at fiske med sin far i Thyborøn. I 2010 flyttede han, familien og firmaet til Skagen. Jamen, han har jo bygget den her enorme fiskeflåde, fået alle de her kvoter og blev en kæmpe spiller i dansk fiskeri. Jesper Christiansen er egnsredaktør for TV2 Nord i Frederikshavn og har hele sit liv været en del af det absolut nordligste Danmark. Hvad betyder fiskeri for Nordjylland? Jamen, fiskeri betyder jo
enormt meget for Nordjylland. Vi har jo nogle af de største havne. Vi har rigtig mange arbejdspladser i fiskeindustrien og i fiskeriet i Nordjylland. Så det har altid haft en kæmpe betydning for Nordjylland og har det stadigvæk. Og fiskeriet er jo sådan en på en eller anden måde alligevel en lille lukket kreds, som lukker om sig selv og passer på hinanden. Og det er jo også det, som man utallige gange har hørt i fiskebranchen, at de kan jo godt lide Henning Kjeldsen. Han giver jo mange mennesker en arbejdsplads og holder gang i fiskeriet. Han er jo mange skib. Det er en stor kunde for nogle af vores virksomheder her i havnen. Der er mange, der mister sit job jo, hvis han rører helt ned på jorden. Jeg ved ikke, om man kan sige, at de beskytter Henning Kjeldsen, men taler i hvert fald godt om ham og synes, han gør noget for dem. Og så er det jo altid den der, det er fiskerne mod det store samfund, fiskerne mod alle de andre. Sådan tror jeg, at fiskerne synes, at Henning Kjeldsen han er en af dem. Siden 90'erne er der sket meget i fiskeriet. De små fiskekutter er blevet udskiftet med kæmpe både, hvor kapaciteten, forholdene for fiskerne og ikke mindst fangsten er blevet større og bedre for fiskerne. Og hvad er det så med de her fiskekvoter? EU indfører i 1983 fiskekvoterne, fordi bestanden af fisk i verdenshavene er faretruende lav, og for at beskytte havene mod overfiskeri. Stor ægte hummer, og der er mindstepris på 300 på den her. Der er på 700 her, og 10, 710, 20, 30. Det betyder samtidig, at fiskernes økonomier bliver dårligere og dårligere. De hører bare ikke på os. De alene ved. Den konsekvens, det kan blive, er, at vi ser noget af det samme, vi så i 93, hvor folk måtte tage uheldige tiltag i brug for at overleve. Vi kan ikke leve med de fiskekvoter, som det er i øjeblikket. Så er det politikerne, der har været med til at kriminalisere dele af erhvervet. Ved årtusindeskiftet beslutter den blå regering at overdrage kvoterne til fiskerne. Tidligere var det staten, der ejede kvoterne. Det er det ikke, men det er en nødvendighed for at kunne komme videre, og for at dansk silde- og makrelfiskeri kan blive opdateret. Og dermed begynder fiskerne at handle med fiskekvoterne mellem sig. Nogle sælger kvoter, og andre køber kvoter. Det er svært at være fisker, og det var det i går, og det er det i dag, og det kommer det desværre også til at være fremadrettet. Og kvoterne begynder at samle sig på færre og færre hænder. Det værste, jeg kan sige, det er jo, når de store rederiers agenter kommer ud og giver dem et tilbud, de ikke kan sige nej til, som er højere end det, de unge eller det lavet kan betale. Og dermed forsvinder kvoten fra kystsamfundet. Sådan har det jo altid været. Der er nogen, der synes, det skal have en stor skive, og synes, det skal have en små skive. Det er jo gået den forkerte vej. Der er for få, der har kvoterne i dag. Og dermed opstår de såkaldte kvotekonger. Det er helt givet, at en mand, som fisker 1 kilo fisk, han kan ikke få samme støtte som en, som fisker 10 kilo. De store rederier, de har jo folk, der sidder og lige regner nu, hvordan får mest ud af EU. Sådan er det. Og hvad med sådan betydningen af selve ordet kvotekonge og selve omtalen af sagen? Ja, i min verden er det helt forkert, fordi kvotekong, det er bare nogen, der har forstået at bruge de muligheder, der var. Så det er ren misundelse at kalde nogen for kvotekonger. Har du hans telefonnummer? Vi har flere veje forsøgt at få et interview med Henning Kjeldsen. Jeg tror ikke, du får ham til at sige nogen som helst ting. Nej. Det er jeg nødt til at sige. Et bestyrelsesmedlem i Henning Kjeldsens selskab afslog at videresende vores sms, og selskabets revisor vil ikke engang tale med os i telefonen. Storfiskeren er ikke meget for at stå frem i medierne. Han står under der, men jeg er sgu ked af, det er mig, der giver dig nummeret. Og det er der måske flere grunde til. Ja, det er, han skal have lov til, og hvis ikke han vil snakke med pressen, så er det hans valg. Så må I jo gå og få de oplysninger, I kan rundt omkring ham, ikke også? Ikke? Jeg synes sådan set, han er ved at presse nok. Ja, men det er jo ikke et nummer, jeg ringer til hver år, vil jeg sige. Det er det sgu ikke. Fordi vi har bare fuldstændig rent forretningsmæssigt forhold til hinanden. Så ja, det kan jeg da få fat i. Det er der ikke. Det må han jo stå et eller andet sted i noget register eller et eller andet. Så. Vi har jo ikke særlig mange levende billeder af Henning Kjeldsen, og stort set ikke nogen interviews. Hvordan kan det være? Jamen, Henning Kjeldsen er jo en mand, som altid er gået under radaren. Han vil ikke tale med journalister. Han er meget, meget mistroisk over for journalister. Det har vi oplevet de gange, hvor mine kollegaer de har henvendt sig til ham. Altså, han vil ikke stå frem, han vil ikke kommentere noget, og,
og han går i en slags forsvarsposition, hvis man kan sige det sådan. Så derfor har han holdt sig ud af mediebilledet under radaren hele tiden, og sådan er han jo også stadigvæk. Han står ikke frem og fortæller om, hvad han har udrettet, hvorfor han har udrettet det. Han er mere sådan en, der gør ting og har hele tiden vel nogle ting i gang, som nogle projekter kørende for, fordi tingene skal vokse. 10 kendes for ret. Tiltalte Henning Kjeldsen skal betale en bøde på 54 millioner kroner. I 2017 bliver Henning Kjeldsen sigtet, og 4 år efter bliver han dømt i den hidtil største kriminalsag i dansk fiskeri. Førhen, der lånte de unge fisker jo penge af de gamle, ikke? Det har jeg selv gjort. Jeg har lånt penge af en gammel fisker, da jeg kom ind i fiskeri. Og det, jeg har også lånt nogle unge penge nu her i senere år, ikke? Men det må jeg ikke længere. Men anklageren mener jo ikke bare, at det handler om, at han har lånt penge ud til unge fiskere af ren godhed. Hvad slår de på? Nej, de mener, at han kynisk og beregnet har tjent langt flere penge, end han er berettiget til. Jeg har de kvoter, jeg skal have. Jeg skal ikke have flere kvoter. Jeg har en rimelig butik, og det kan de ikke tåle. Dommen falder i byretten i Holstebro, og han får en bøde på 54 millioner kroner for fusk med fiskekvoter. 8 andre, herunder stråmænd for Kjeldsen, idømmes bøder for i alt 77 millioner kroner. Og så konfiskeres der 160 millioner kroner i Henning Kjeldsens selskaber. Alt sammen som straf for at omgå kvotekoncentrationsreglerne. Vi fik stort set det, vi gik efter. Og nu er det jo slået fast, at det er ulovligt at omgå kvotekoncentrationsreglerne ved stråmandsvirksomhed. Kjeldsen bliver altså kendt som storfisker, omtalt som kvotekongen, dømt for fusk med fiskekvoter for en kvart milliard kroner. Det man skal huske, det er, at Henning Kjeldsens kvoteselskab, Gitte Henning, de har altså haft det antal fiskekvoter, som de er berettet til, så de kan altså ikke tjene flere penge. Så mener de altså, at han har oprettet de her fiskeriselskaber, hvor de unge fiskere så sidder til sådan og flytte rundt på dem, og på den måde tjene langt flere penge. Han har altså gjort det af godhed. Det anklager myndigheden bare overhovedet ikke enig i. Det mener dermed, at det er gjort af griskhed. Sagen ankes, og præcis et år efter bliver Henning Kjeldsen og de 8 medskyldige frifundet. Henning Kjeldsen har rettens ord for ikke at være en svindler. Det har vi sådan set relativt sjældent, at en dom ender i, at man siger, der var faktisk ikke straffehjemmel for det her, og derfor må vi frifinde. Birgit Feldmann er professor i strafferet ved Aalborg Universitet. Det er, som var kernen i frifindelsen, det er spørgsmålet, om det overhovedet er strafbart. Og der er landsretten jo kommet frem til, at på det tidspunkt, hvor det her sker, var der ikke en klar regulering, som siger, at hvis du overtræder de her regler, så er det strafbar. Og vi har et grundprincip i den strafferet, at vi kan kun straffe for noget, som var strafbar på det tidspunkt, man gør det. Og fiskeri er et kompliceret farvand, rent juridisk. Derfor er byretten sådan set kommet til et andet resultat, men landsretten har set på det og mener, at der er sådan set i den regulering, og der er flere reguleringer, som sådan set spiller sammen, der er der ikke en klar hjemmel til at straffe. Og hvis vi ikke har det, så kan vi ikke straffe. Så hvis nu Henning Kjeldsen gjorde det samme nu, og der blev, det blev anmeldt til politiet, det skulle for retten? Det er jo selvfølgelig svært, men så vil han formentlig kun straffes, ja. Okay. Som en tidlig julegave til storfiskeren beslutter statsadvokaten for særlig kriminalitet 1. december at opgive at forfølge sagen. Det sker, mens vi optager den her dokumentar. Så de lige opgivet sagen? Politiet opgiver at forfølge nordisk storfisk efter klokkeklart nederlag. Det kræver en tilladelse fra procesbevillingen for at komme i højesteret. Det er anklagemyndigheden opgivet. Nå. Det er Jyllandsposten, ja. Det er sgu da klokkeklart, det der. Spændende. Ja. Henning Kjeldsen kan altså nu vriste sig fri fra at være dømt i den største kriminalsag i dansk fiskeri. Det har skadet dansk fiskeri voldsomt, fordi det har jo givet nogle spændinger, og der er nogen uden for fiskeriet, som har kloget sig på, at hvad er det nu det her for noget, ikke også, ikke? Og jeg medgiver gerne, det er meget spejre regler, der er omkring fiskeri. Det er, man skal virkelig være inde i stoffet, for man burde have en viden om det, eller udtalelse om det, og der er rigtig mange mandagstræner, der ligesom har haft en mening om det her, uden at vide noget om. Skade eller ej, er Kjeldsen videre. Han er solgt ud af sin fiskeflåde og sine kvoter, og er nu involveret i at udvikle Skagen. I dag bygger han i 2 kæmpe nybyggerier i Skagen, nede på havnen, hvor han har sit
museum sit på en eller anden måde, Henning Kelsen. Monument, det er jo den passion, han har i dag for maskiner og skibshistorier og den slags ting. Og så kommer der sådan et kæmpe monument nede på havnen, som han lige har offentliggjort. Og så er han involveret i noget hotelbyggeri i Skagen også, hvor han jo også får ting til at ske, til at vokse, og sætter et eller andet aftryk på Skagen, giver noget tilbage til den by, hvor han jo har slået sig ned i og bor nu. Hvilken betydning har de for Skagen, tror du? Han giver også en hel masse til Skagen og til området, og samtidig får han jo ting til at ske og ser noget vokse op. Det tror jeg, han er drevet af. Han vil sætte sit aftryk på Skagen, og jeg er sikker på, at han også har noget mere til skagboerne og til området. Så jeg tror ikke, han sådan sætter sig ned og forsvinder. Han vil stadigvæk være drevet af det, som han har været drevet af hele sit liv, nemlig at udvikle ting, få ting til at ske, så det tror jeg, han stadig vil fortsætte med. Med eller uden Kelsen fortsætter den livlige aktivitet på Skagen Havn, og mågerne skal nok sørge for, at de selv får andel i kvoterne. Vores to virksomheder, silden og så fiskemæl. Hvad sagde den? Det var lidt en smene i der. Det var en hummerhal, den er snuppe. Den er snuppe en hummer et eller andet sted. Det var en hummerhal, den tabte den måge der. Nej, hvor lækkert. Ja, den er hugget en lidt eller andet sted, den kom til at nappe en hummer. Ja, og så kloen, den ligger der. Så. Jamen, det er da luksusfrokost. Ja. Godt, ja, de spiser godt i Skagen, mågerne. Det er ja. Sådan noget kogt hummerhaler, det er ikke det ringeste at få. Thank you.